Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille squats. Der kommer en ny update. Der kommer de der hamsterbolde, som har været, sådan lige lidt tid, men nu er de her så. Og de er, jeg ved ikke, de er udmærket. De er meget anderledes end de andre vehicles. De er sjove nok, men jeg ved ikke rigtig, hvad man skal bruge dem til. Og noget andet, der irriterer mig ved den her update, by the way, det er, at min karakter, jeg ved ikke, om I kan se det, han bevæger munden hele tiden, når jeg snakker, uanset om jeg har push to talk til eller ej. Ja, det irriterer mig, at han skal stå og bevæge munden hele tiden. Ja, men vi spiller noget squats, vi får nogle wins, og vi hygger os. Så enjoy. For resten, så kan jeg se, at der er rigtig, rigtig mange af jer, som ser mine videoer, men som ikke er abonneret på kanalen. Og hvis I godt kan lide det, I ser, så må I meget gerne trykke subscribe, eller abonner på dansk. Fordi det støtter mig rigtig meget, så det vil jeg sætte stor pris på. En anden ting, der støtter mig meget, det er, hvis I bruger min kode herinde. Det er der nogen af jer, der allerede gør. Faktisk en del allerede gør. Og I skal endelig bare fortsætte med det. Det sætter jeg stor pris på. Og hvis der er flere, der har lyst til at gøre det, så må I også gerne. Det siger jeg ikke nej til. Men nyd videoen. Jeg ved, om det så kunne ske, at det kunne komme i shoppen, og det så den der style, det er eksklusivt til de andre. Men det er verdens mindste style. Er det kun brillerne? Jo. Jeg tror, det er den der hat, der den er sådan den anden farve. Renegade Raider. Der er så også kommet nye animationer, når man drikker Shield. Jeg så den til Chokjokken. Den er OP. Jeg har ikke set dem endnu. Jeg bare så, der skulle komme noget. Vi skal have en Chokjok, og så skal den bare chokkes. Og de har nerfet, AK'en. Ja. Men de har også ændret, Rarity. Ja. What? Når man drikker minis, der går man altså, man giver den gas. Altså, man spilder der halvdelen af det der. Det er ikke meget, der kommer okay. I munden. Okay, minis der. Ja, okay. Det er fuldt. Men de har også ændret vendingsmaskinen, så nu får jeg den gratis. Og så ja, det er rigtigt. Og så finder den, ja. Okay, guldpump, giv mig den gratis, mate. Har du wow. Jeg kan så fortælle jer, stort den ser også derud. Nogen, der vil have en stort til at teste? Jo tak. Jeg kan se dig i hvert fald. Nå. Okay. Nej, du ser da helt bokset. Nej, nu ser du rigtig ud. Ikke for noget, men den der heavy... heavy... AK i grå, den finder du der alle steder. Ja. Må jeg lige prøve sådan en stor skjold, har du det? Jeg tager lige en sløberlicious her. Nå, jeg har ellers så skjold til dig. Og så skal der bare bundes. Sløben minder meget mini. Okay, det er ikke shields her, altså. Det virker ikke, det grappler-system her. Den skulle gå i stykker allerede. Jamen, den virker da simpelthen ikke. Hvad helvede er det her for noget? Det er, når man får nyt legetøj i fødselsgave, og så man bare ødelægger det lige med det samme. Jamen, sådan en kameleontunge, det her. Kan man ikke også booste i den? Jo, men det er der ikke nogen knap til den. Nå. Men ja, den var bugt. Jeg går ind igen. Okay, prøv at se, om vi kan få den til at virke. Ja, det fungerer ikke for mig, det der. Shoot, altså jeg står... What the... Ja, hvordan booster du? Præcis. Jeg står i en knap. What? Nej, der står der ikke nogen shoot-knap. Nej. Den er bugt! Så er der noget lort. Jo, du skal bare hive det op. Man skal holde den. Der er masser af hamsterkugler deroppe. Øj. Hvad er vi going? Ja, der er nyt et blok. Og I skulle lande der, så det er perfekt. Pisselmarker. Jo. Ja, hvis det vil gøre det på min, så kan du så ikke. Der kan du også se. Der er ikke meget loot lige her, hva'? Ja, der spawner en blå pump herude uden skud. Nå, de ligger den nede ved siden af. Okay, what? Hvad er der mange masser? Tror du lige, du kunne gemme dig det her, hva'? Det er altså en falsk sø, det her. Ja. Jamen, ballonmanden har ikke noget skjold. Ja, heller ikke. Ja, det er nok. Jeg skal ramme lige for dig. Så er der en elite engine nede på dig også. Han har 99 skjold. Fidt. Åh, der er langt derovre. Isko. Prøv at se her. Hvad skal vi vælge her? Vi vælger en chok-jok til dig. Bum! Og jeg kan få en gratis ting. Ja. Og så forsvinder den. Prøv lige, skal I se, hvordan den ser ud? Jeg skal se, hvordan den ser ud. Der er selvfølgelig en busk i vejen, det er jo heldigt. Okay, man står bare hele den ud over sig. Ja, det er lidt svært at se, fordi... Kan jeg lige tage den igen, så? Eller? Ja. Skal jeg vente? Jeg venter med at tage den, jeg tager den. Bare brug den. Ind er lige bag Isko. Oh shit. Hallo, ram mig lige en enkelt gang. Nej, Isko. Isko. Isko, han har ramt mig en enkelt gang, som er sådan død. Så skal vi hen og se, at Isko bruger chok. Det er spændende. Ja, det er spændende, det her.
Jeg er keen. Nå, nu fik jeg liv af ham der, så skal jeg beskære mig selv igen. Det er lige før køkkenskilt. Ah nej, bogen. Er du klar at køkkenet? Ja, jeg skal se. Hvordan ser det ud? Oj. Uha. Kan I sko, nå, okay. Ufan, det første. Jeg har bare set, den bliver tømt. Okay. Skulle jeg komme? Det er så nice. Jeg vil se. What the fuck? For jeg skal se under indstillinger. Er der en, kan man bind det der boost ting? Ting eller noget? Vi er enige om busken, eller mærkeligt? Nej, jeg tror det er en bug, for man kan jo ikke se, hvad der man skal skyde på. Baller boost, not bound. Wait, what? Shift. Baller shoot constant. Bare unbind fra start af. Extend grab. Er det jer, der er her? Det er det. Er det der bruger zipline i sko? Ikke længere. Fuck, der er nogen her. Lige ved at finde ud af noget, drenge. Dårlig træning. Drenge. Klar, hvor vi lige er med det der. Der er spået lidt skæge. Han vil simpelthen være oppe af. Ja, to der er hvide. Nej, der er hvide. Simpelthen fyrt. Godt. Åh. De er begge på mig. Kom her. Der er en helt ramme. Hjælp, biske. Åh, oh, for helvede. Finish her også. Jeg tror, så er der en mere heroppe end nogen sted. Han nede på dig nok. En mere. Han er hvid. 30 hvid. Er der ikke flere? Nope. Nu bliver vi lige forstyrret med i det der, vi er i gang i. Det er faktisk meget vigtigt. Og indstillinger igen. Man kan kun holde 6 klingers nu. Ja, det er rigtigt. Det er også dejligt. Det er godt nok i tjern for. Vi tester. Nu kan jeg selvfølgelig ikke teste. Nu kan jeg booste. Yeet. Skal jeg kratte ind med øje, så boostes der? Hvad så med en extend boost? Gør højre bare... klik er vi enige om, det gør... Nå, det er kun, hvis der man holder den inden eller noget. Nej. Hvad gør højre klik? Jo. Jeg ved det ikke. Det er simpelthen at vi ikke ved det. Man kan boost nu, yeet. Vent lige. Okay, jeg har lige en ting. Prøv at sætte grappleren og så ud over bjerget. Så hænger du fast, går du så ikke op igen? Jo. Høj! Hvis du extender grappleren, så er det fint, så gør du scoren længere, og så kan du ryge nedad. Nej. Jo. Jo, det er ret nok. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver, umiddelbart. Eat my mate! BAM! Okay! Fly on the wings of love. Fly baby fly. Ja. Fuck, jeg er muligvis op på helt holdet lige nu. Det er ikke så grimme ting, det her. Og du er med, godt. Ja, jeg har ikke været. Godt nok. En ramte med. Jeg går for mere op også. Kom, kigge. En med mig. To omkring mig. En død. Okay, det er to hold, okay. En ramte 100 med mig. Dang it. Oh, en tilbage. Vi skal næsten bruge det der hamster backbling. Uanset altså, også om det er kæmpe irriterende. Ej. En lama. Drenge er midt på et bjerg. Det er en bjerglama. En bjerggød. Kæmpe bjerglama. Han har min hat på. Jeg har sat mig en lille rosa hat, ham der. Han er farlig, ham der. Det er kun maniacs, der har det outfit. Hvad var meningen med den chat? Ja, det er sgu godt. Det var ikke så stor maniac alligevel. Åh, han var kæmpe. Ja, han er 2. De er low. Ej, så går han for finish. Kæft, en god attack, den skader bare ingenting. Nope, det gør den blå heller ikke, altså. Så er det min tur til bunde. Ok,
kønne, kan kønne, kan kønne drikke hud. Igen, man spilder rigtig meget af den, men ja. Der var faktisk de to personer der. Mhm. Der er ikke, han skulle lige stå over ved siden af, så han også fået fuldt. Ja. Hvorfor står du op inde i den nu? Du er usynlig på min skærm nu. Ja. Nå, jeg fik første deres mate. I skal jo det, så jeg skulle sorte ud der. Ønne? Mhm. Sådan her ser jeg sejke lige nu. Ghost Town. Hvis du tager minis på, kan jeg slet ikke se dig, altså. Ja, det var ham der fik mig. To af dem har samme skin som de andre, så. Det var ham der hele danset for mig, det er selvfølgelig lidt uheldigt, at det så. Tak. Kæft, du læser med den suplæskar i dag. Tak. Men jeg har et skattekort, har I måske det? Nej. Jeg vil lige sige, det er mit første skattekort, jeg har fundet, så jeg er meget glad. Jeg har også lige fundet et skattekort, Isko. Efter Rage, der er blevet sat ned. Men ja, okay, kom lige og udlægge alt det. Men hvem først? Jeg ved, det er totalt den modsatte vej i zonen, så det. Skal vi launche? Ish. Det kommer vi ret langt med det her, Adolf, mand. Så er det dagen, hvor vi skal bip. Jeg overvejede ikke lige, at vi skulle. Nej, det findes ikke i din ordbog. Nej. Hvad fanden er det for noget? Bygge, altså jeg byggede det minimale, jeg blev nødt til at gøre. Mhm. Åh, jeg blev ret i luften af en grenade launcher. What? Det er lige ballon, de over. Ja. Ja, hele det hus derude er blevet piratiseret. Jeg tror lige så langsomt, så bliver det her en lille piratby. Det kunne faktisk være hyggeligt. Jeg har fundet en busk. Der er en blå pump her. Der er noget, vi har det. Nej, der er ikke spurgt nogen vending. Ej, jeg er en over mig. Den var ud. Ja, det er jo godt plads. Rammer det der en ting? Oh my god, spil. Han er nok, ham over. Jeg har en hund, der gør helvede. Det kan vi høre. Ja. Det er sgu hyggeligt. Jeg har ikke nogen match, bare du bygger op på mig, der er stadig en hemmelighed til. Hvad? En der bygger op på dig? Oh, ja, det er ham, det er. Han er en knocked. Jeg havde et sniper skud tilbage i is. Amen, sir. Han er low, han der. Han er på en. Absolut, det sniper, mate. Var det? Oppe Ray, hvor er du der? Hey, hvor er du henne? Hernede, og der er du. 10 sekunder til zonen går. Ja, der er nogle flere. Jeg håber lige, at de ikke er her. Det er nok. Der, jeg løber selvfølgelig lige hen i næste enemy der. Og han, wow, han nåede først. Sagen, der står først. En eller anden tog. Ja, det er helt højt, hva'? Læsen på den anden side, ikke? En under mig, der er ikke noget HP. En af dem er 10. En nørd. En mere nørd. En mere nørd. Okay, hvor mange nokker du lige, mand? Jeg har et chok mere, hvis du ikke noget at bruge det. Hold da shift, I sidder og gamer der. Nu venter en lige ned foran. What the hell? Snakker for en stor kongade. En arm 109 her på mig. En der bygger sig op bag mig, og en der har en sniper hen på den andet bjerg. En nok her nu. Oh fuck. Ja. Han læser mig. Au. Oh my god. Fuck. En nok i stormen. Nice. What? Skraldebank. Jeg kaster lidt dynamit der. En nok. Den er hvide. 30 hvide. Nice. Ikke noget HP. Nope. He did. Oj, op ad, nej, kanon, kom. Jeg tror vi kommer til at se en, jeg tror de fik kendte. Fuck.
Hvor sidder de i hiner? Fuck, nu er det skubbet langt tilbage. Og jeg ramte ikke. Fuck. Ej, det kunne godt have ramt lidt om mig. Åh, oh, shit. Fuck, du rækkede mig. Det er selvfølgelig heldigt. Kanon. Den har aldrig den der kødende. Tror jeg ikke, jeg har den. Han kommer for mig, han skal ikke stoppe ham her. Han er knocked. Okay. Det er rigtigt. Oh my god, hvor er det heldig, jeg misser. Jamen, så er det ikke kanon. Fuck, jeg overplayer ham. Jeg misser bare tre gange. Yes! Oh, 100 damage! Hvorfor talte det da ikke? Der er en igennem væggene. 100 damage mere, man. Det var det værste, jeg snakkede om. Man kan skyde den igennem væggene. Så talte der. Den røg der bare fire, det duer ikke. Det der, det er sindssygt. Nej. Det er selvfølgelig uheldigt. Oh my god. Det er lige meget. Vi fik den, Isco. Du er dine med 200 damage. Jeg fører så meget. Så kan jeg lukke heroppe, det er der ikke. Kom igen, team. What, det er mærkeligt, man ruller medkæt. What the fuck? Hvorfor åbner man ikke medkæt? Det gør man også. Okay. Så var jeg fra starten. Jeg prøvede bare at skyde sig, ikke? Ja, du var stærk. Vi fik kill til selvfald for Isco. Yeet. Ja, vi klarede den. Han går gennem en bygning og yeet. Han har ikke mere skud. Han er en bot. Han ser der bare, så begynder han bare at bære dem inden. Nej, det er han ikke. Han er ret ældre i livet. Pickaxe! God pickaxe! Ja, det er faktisk den bedste pickaxe. Det er sådan en grå, det er en grå tag, det er næsten det samme. Vi har 16 kills til sammen. Nej, hvor mange har vi til sammen? 14 kills, han skyld. Har du en skin? Han pumpede mig lige igennem en bygning. Der er en nok her. Ja, jeg har intet HP, jeg har ikke noget at hine. Der er en op på mig. Kommer. Ah, han fjerde skjort. Hvid. Han skulle den andre. Åh, der er mange mennesker. Ja, har noget hine? Jeg har to minis. Yes. Kommer jeg død sådan her. Nej, jeg kan godt lort det. Let's launch. Jeg har ikke launch, fordi jeg har bare en glider. Åh, okay, du går bare... Jeg flyver ind. Håber jeg bliver sleepet. Fuck. Hvor er det, hvad du kan nå? Hvad har du gang i? Jeg prøver at lave det der, hvor man kommer ned. Det kan ikke have det lært. Det er dumt. Det var det samme, jeg så. Det er i stormen. What the fuck is going on? Det er ikke en nice, det der. Hvordan er der ikke én, der bare bliver inde i zonen? Jeg skal selvfølgelig til dig. Jeg skal lige på dig. Nej, det er ikke dig. Fuck. Hvad er den sigt, jeg skal løbe? Det er på Saki, egentlig. Det ved jeg ikke. Jeg er på dig nu. Hej. Hej. Jeg kan være på mig, der er på ham. Ja. Det kunne altså være sjovt. Og så skyd. Skyd! Whee! Oh, der er launchers! Hvorfor ser det dumt ud, mand? Whee! Ej, jeg rammer tre for... Åh, oh, jeg er stadig. Okay, det er fedt nok. Ja. Ja, jeg rammer 48. En klassiker. Der kommer nogen bagfra på en quad. Isco! Oh, shit. Jeg profiterer den. Oh, jeg kan lige væk. Nej, hvor er det, jeg kommer ind til dig, Isco? Jeg kommer også lige ud. Kom der. Der er en lige der. Tæt timer og tæt på. Hvad sagde I? Der kommer en lige der. En nok. Ja, okay, der er en oven i den. Fint, der har noget nok. En mand også. De er ikke så gode, dem her. Kvinde, han har dem. Ej, det... Jeg stod der på, at kvinde har dem. Jamen, det har jeg. Har du ikke ham? Jamen, sidst han er herovre. De to år var også, de døde. Det er sådan, han gemmer sig bag en væg her, tror jeg. Der er en AVG. Åh, oh, der er en AVG oppe på toppen. Er det ham? Nej, der er fyldt bare en, der er helt under hånd.
Fuck. Der chokede jeg lige skud. Egentlig for mig. Jeg ramte 100. Ramte 150, så. Nice. Ordinære fiseri, så. Han har ramt skjold. 4 skjold. Prøv at fjerne det. Hvad er det, man kunne blive rundt på? Han må det. Gamer. Jeg er i live! Ej! Hey. Og jeg er død igen. Yay! Du kan godt holde fingrene på den lærme. Åh, nu har han svært valg. Åh! Han giver sig skattekort. Det er svært ikke at lave en live. Jamen, det synes jeg også. Du nakker det bare. Det var ikke en del af planen. Okay. Han prøver at stikke af. Jeg må godt få sit skattekort igen. Værsgo. Jeg må ikke give mig et skattekort, sådan der. Jeg landede vel simpelthen ikke, hvad jeg har pænt gjort. Nej, true. Han er ramt på 60 skjold. Ja, der er 3 mand om. En for mig. Ej, han har 10 HP. Hvor han heldig. Jeg kommer hen til jer nu. Jeg fandt en af de der bolde. Han har noget for fuld skjold, han har. Okay. Ramte 120. Fød, blandt nokt. Det er dem, der har quarten også. De løber bagpå. Jeg tror, de er ude at flyve. Han er nok her på quarten. Ja, det er unlucky. Det er rigtig vildt. Der er 2 til på mig, Vector Snipers, tror jeg. Den ene bygger op. Du er der inde i order. Ja. Ryger der det med. Der er en mere, der bygger herude, tror jeg. Der er en, der ramt. Der er en, der bygger sig mere op. Han er på mig her. Det er en lille lås, hvor jeg er lige nu. Han ramt 100. En over er nok. Nice. Lige der i tiden. Ja, nu er I til. Jeg har stået her lidt i at bygge. Frem eller nu, for 33 hvide. Han død. Kæmpe indes med en heavy sniper. Præcis. Isco er Isco. Jeg lige komme lidt længere bagud. Nej, de riftede. Fuck, Isco. Prøv at komme der ned. Jeg har noget high ground. Sprayer for mig nu. Ja, læs mig. En nok. Først en. Ja, der er en i orden for mig. En mere nok. Jeg ramte 90 den sidste. Eller i hvert fald nummer 3. Oh, fuck. Ind i liv. Død. Alle sammen død. En tilbage. Isco! Jeg tror han står herovre. Han står herovre. Ja, han står herovre. Han er en busk! Jeg ved ikke, om vi kan se ham eller hvad. Ej, okay, han er. Nej, han er i ham. kan man skubbe den væk? Ja, man fik action. Hey, vent for den. Jeg blev skadet af den. Ja, det gør jeg også. Det er da ikke rart. Han er da en gamer med en plan, ham her. Kan man lige fjerne? Ånden der. Kan du gå væk med dig, kan du? Kan du komme ud i solen, når han er på vej mod solen? Nå, det er sgu da smart. Boing. Kan du gå væk med dig, mate? Han er stuck til mig. Nå, okay, jeg skulle da bare til løbe zonen. Per. Jeg henter lige en kanon. Ej, zonen kom. Åh, fuck, kan jeg nå det her? Isco er ikke tilfreds med vores ven. Åh, nej, Isco skød den. Isco! Nu bliver han rocket. Det er fortjent, det er Isco. Det er karma. Jeg tror, at han vil ind i min ind i kanonen? Nej, jeg tror, han vil være vegeter. Jeg tror også, han vil. Hallo? Jeg tror, de var venner og alt muligt. Dårlig stil. Stadig skjold. Ja. Isco, han siger ingenting. Er det bare... Jeg tror, han er muted. Jeg er her nu. Hej,
skal jeg jo. Ja, vi skal til at ramme knappen. Jeg skulle hælde. Jeg nakkede bare hans bold, altså. Hvorfor bliver det er han så sur? Det er klart, han bliver sur, det. Det er klart, han bliver meget aggressiv. Nej, det skal han da være med det der. Det er jo bare karma, fordi du ødelægger hans bold. Nu har han ikke noget at lege med. Har du da kæft, der er mange raketter? Mhm. Ja, det har han altså. Jeg tror, han har flere ting at bygge med. Jeg ved det ikke. Det ser ikke sådan noget. Altså, han står lige der. Jo, det har han. Han ikke? Han har flere raketter. Det ved jeg ikke, han er mod solen. Solen er nødvendig. Au. Det kan jeg ikke med, så. Nej, det dør jeg ikke. Nej, jeg ved ikke, hvad vi skal. Altså, I skulle det lidt din egen skyld den her gang, at du er i live, når vi vinder. Når man nakker en anden mands kugler, ikke? Ja. Så er det jo klart, han... Det er klart, han nakker ikke hans kugler, jeg nakker bare hans kugler. Du skyder ham lige kuglerne. Pua. Den går også. Det går klart, så gør han bliver mad. Ja. Jeg er stadig ikke konge. Er I klar? Knæ. Kan jeg jo ikke på konge. Godt fra mig. Nope. Den har de simpelthen ikke... Ikke fikset det der. Hvorfor har de ikke fikset den? Og så vil jeg ikke komme over på en sted, at nok er nøjt. Det er det dealer. Han er sgu bare blevet smidt ud. Jeg er lidt fugle, Shaggy, men jeg kommer lige over mod dig. Fuck, du fugle. Shit. Okay. Gav den gavebåd. Mhm. Den kan bygge op på poler. Ui, han har ramt 105. Ja, jeg ramte en Raven 100, men han drak en hele. Prøv at sleep ham. Åh, han har 2 AP. 2 AP, helt ned i bunden. Kommer. Han skulle have været for lort. Han Raven har oppe ramt. Nødt til at drikke fiskerne. Ja, jeg er død her. Jeg har lige booty'en. Jeg har endnu en booty. Fyres! Okay, jeg prøver at lade den være så langt som overhovedet muligt. Okay, så kan jeg slippe. Så kan jeg hoppe af. Woohoo! Er du på mig? Yes. Det er kun bimser, jeg er nede. Der er nogen her, bimser. Der er nogen her! Fand ud af. Sætter Cisco. Det gider den ikke være en dag. Der er en lige på køkket også. Han er jeg er sammen med en enemy her. Han nok. Ja, kølle ham her. Kølle en til. Jeg har fanget en. For helvede, jeg bedre læser ham den anden. Eller der er en inden den her bold, Cisco. Han hopper ud for helvede. Der er ikke mere nok her. Han er hoppet ud, Bimse. Jeg er fanget i. Nå. Jeg er ikke fanget i. Han er hoppet i, ligesom bare ud og skød mig i kølle. Nej, laser. Jeg har sat min arme. Na-na-na-na-na. Get joined. Det er rigtig sort, han launcher. Jeg overgår ikke noget, der er launcher. Der er en der er en ude vest ude i zonen også. Der var en, der kom på et bord. Nice. Så jeg har ikke nogen andre gode sådan sorte pickaxe, synes jeg. Ej. Ind i dag igen. Så er han der flere. Markede jeg lige en svamp? Ja, du markede et eller andet. Sådan. Det var meget mærkeligt, altså. Kan jeg noget for dig, Bisco? Kan du? De rammer spændigt. Bisco! Kan jeg få lov til det her? Okay, det er jeg skal lade mig. Pusher ned efter. Kan lade mig tjekke noget skjold? Kan lade mig til at ramme det hvid en gang også? Ja. Wait. Nej, jeg har ikke noget vildt, boy. Oh my fucking god. Ej, han er bag mig. 2 bag mig. Nej.